Yes. Kør ned på den der tankstation. Bare keep. Det er sådan midt i safe zone, det her lidt. Er det det? Ingenting her. Hvis I ikke siger, der kommer en bil herude, hvis I lige hørt noget, men det gør der ikke. Ingenting her. Ja. Der er ikke mere benzin. Let's go. Ja, op ad bakken. Det er lige meget. Kør, Mads. Det lyder. Easy. Easy. Ikke kill the wind, mand. Top 21 med 0 kills. Sådan. Er det sådan, det er helt sort, eller hvad sker der? Du er for vild, du sidder bare, hej, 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 hej. Det er godt, du kan finde noget at køre. Jeg glæder mig til at skyde på manøvrebanen. Ja, altså. Jeg kan høre noget. Lad os hoppe af. Det er heroppe. Ja, nu. Der må være en til. Herovre. Op bag træet. Jeg fik en. Lad os hoppe op. Jeg kommer over til dig. Det er sådan en warzone. Kan vi ikke gå ind i bilen der og så bare flyve hen mod dem? Ja, vent lige på mig. Kør. Jeg kan godt skyde, ikke? Der er en nede ad bakken, Bro, du kører ned i vandet. Drifter bare lige. Der er en heroppe. Nej, jeg døde! Jeg fucking døde, mand! Det er for... Ej, man. Dit game, det bugger bare helt vildt, eller hvad? Nej. Skal vi gøre det? Det skal vi gøre, ja. Jørgen, vi ses.